jeg ser godt humør af den startjingle der, synes jeg. Ja, jeg synes, der er noget beroligende over den saxofon der. Bestemt. Nå, men vi har et rigtig spændende program foran os. Men inden vi kaster os ud i det, så synes jeg, vi skal tage nogle af reaktionerne fra sidst. Mm, vi har fået mange reaktioner, både positive og nogle lidt mere negative slags. Ja, mest positive. Der er for eksempel Mikkel Tøn Henriksen, der skriver, at baggrundsstøj sætter sig på en god måde. Mm, tak for det, Mikkel. Og Henriette, hun udtrykker det så klart, som at hun skriver, det holder. Ja, det er fattet korthed. Simpelt. Og så er der et par negative. Lidt negativ. Ja, skal vi starte med, en herre, der hedder Ip Hylgaard Oddershed, Mads? Ja, det er min far, må jeg erkende, som, som har en holdning til, Mars One-projektet, som vi snakkede om sidst. Mm. Og han er ikke helt enig i vores betragtninger omkring, hvor ladsiggørligt det er. Nej, men han har ligesom et nyt perspektiv på det, kan man sige. Kort sagt så er det, at han siger, at vi ikke har overvejet, at... eller for cirka 100 år siden, så udvandrede folk også fra Danmark til USA. Og det var også på såkaldte one-way tickets, så det var rigtig svært at komme tilbage. Men jeg synes bare stadig, at det er noget andet end at skulle rejse til Mars, og aldrig kunne komme hjem igen. Ja, det er det lidt. Altså, græsset er stadig grønt, og vinden blæser stadig, og du kunne stadig trække vejret uden at have ildmaske på, ikke? Ja, det bliver ikke minus 60 grader om natten. Nej, det formoder jeg ikke i hvert fald. Ja. Og så har vi også fået en anden negativ kommentar. Altså... selvfølgelig er den konstruktiv, ikke? Men det er en fyr, der hedder Rasmus. Den er lidt møntet på dig, virkelig. Ja, det er den. Han mener, at jeg godt kan være lidt snobbet, når jeg snakker om studenterhuer. Og vi skal understrege, at vi ikke har noget imod uddannelser som pædagoguddannelsen eller noget som helst. Vi diskuterede bare vores holdning til huer. Ja, det har vi ikke. Og jeg beklager selvfølgelig, hvis mine udtalelser har vagt harme eller hvordan man skal udtrykke det. Men jeg ser det også som noget positivt, at vi får de her negative tilkendegivelser, ikke? Fordi hele formålet med programmet er jo at sætte ting til debat, ikke? Vi skal jo ikke være enige om alt. Ja, men skal vi kaste os ud i dagens program? Det synes jeg. Vores primære emne, det er blogging, og i den forbindelse har jeg snakket med Ronny Garner, som er den ukronede konge af dansk blogging, synes jeg godt, vi kan gøre. Ja, det synes jeg godt, vi kan. Med 128.000 likes på Facebook, på hans Facebook-side. Ja, væsentligt mere end os indtil videre. Ja. Og derefter, der har vi et par sekundære emner, og jeg har valgt tilskuertal i Superligaen og dansk fodbold generelt. Og jeg har valgt, at vi skal snakke om Lars Lykke og hans rejsebudget, hans rejseudgifter, som der har været meget snak om i de seneste par dage. Det har i hvert fald været blæst op i medierne, kan vi roligt sige. Det må man sige. Og så stiller jeg ligesom spørgsmålstegn ved, om det er i orden. Ja, men lad os kaste os ud i det. Det synes jeg. Så er vi nået til dagens primære emne, som er blogging. Det er vi. Og inden vi sådan går rigtig i gang, så kunne jeg lige læse definitionen af en blog op, så vi er helt med på, hvad det er. Den er taget fra Wikipedia, den her definition, og den siger, en blog er en hjemmeside, som opdateres jævnligt med kortere tekster med den nyeste øverst. Der er ofte mulighed for, at læseren kan kommentere de enkelte indlæg. Indholdet kan variere fra det personlige dagbogsagtige til det politisk debatterende eller tematiske. En blog er ofte knyttet til en person, men kan også deles af en større gruppe. Den, der skriver og redigerer en blog, kaldes en blogger. Mm-hmm. Og det er jo meget lige til i virkeligheden. Og Frederik, du har faktisk selv blogget. Det har jeg, for et års tid siden. Ja, hvad handler det om? Bare sådan helt kort. Ja, det handler om forskellige ting. Det handler om det, jeg interesserer mig for. Sådan noget politik og økonomi, samfundsforhold. Jeg skrev noget om rentebegreber. Jeg skrev noget om jeg kan huske det. Det er nogle år siden, eller nogle måneder siden i efterhånden. Men var der nogen, der gad at læse det? Ja, det var der faktisk. Ja. Altså jeg havde, samlet set havde jeg 700 visninger over hele dens levetid. Så det, altså der var nogen, der lyttede. Eller læste, undskyld. Mm. Men altså det var, jeg blev jo ikke nogen verdensberømt blogger af den grund. Men jeg fik der positiv respons og så videre og så videre. Mm. Var der en grund til, at du gjorde det, eller kunne du bare godt lide at skrive om emnet, eller ville du... Altså jeg tror, det var en slags selvrealisering. Mm. Ligesom vi laver et podcast nu, så lavede jeg en blog. Ja. og snakker om det med... det jeg interesserede mig for. Så det tror jeg, det var derfor, jeg gjorde det. Og jeg synes også, det var rigtig spændende. Altså, det kom så egentlig af, at jeg sad og studerede noget af det der, nogle af de rentebegreber og sådan noget, og noget med inflation og sådan noget. Det bliver hurtigt teknisk, ikke? Men, ja, det skal siges, du er en nørd omkring sådan noget. Det synes jeg godt, vi kan tillade sig at sige lidt. Ja, det kan man godt tillade sig at sige. Det er sådan noget, jeg synes er utrolig spændende. Men så lærte jeg egentlig lidt en sammenhæng, som jeg gerne ville dele med andre, som havde indflydelse på deres hverdag, og når de har penge i banken og sådan noget. Og den fik nogle visninger. Mm.
Men nu skal vi faktisk til en mand, som har lidt flere visninger. Det synes jeg godt, vi kan tillade sig at sige. Ronny Garner. Det kan vi roligt sige. Lidt over 128.000 likes på hans Facebook-side. Mm-hmm. Og vi skal høre lidt om, hvorfor han overhovedet blogger. Til jer, der ikke kender Ronny Garner, så lægger han typisk video op med sådan nogle platte jokes, synes jeg godt, vi kan tillade sig at kalde det. Ja, de er rimelig platte, ja. Ja. Men du har snakket med ham jo. Det har jeg. Og skal vi køre det første klip med ham, hvorfor han overhovedet er begyndt at blogge? Hvorfor begyndte du egentlig at blogge? Eller ja, lægge videoer op med jokes? Jamen, det har jeg jo altid gjort. Det er jo ikke noget nyt for mig, at det var ikke kun i sommer, jeg startede med det. Jo, det her, jeg sidste år, der lavede jeg vejrudsigter, men jeg har så bare aldrig lagt det op offentligt. Okay. Det gjorde jeg så åbenbart i sommer. Det er ikke noget, jeg har tænkt over. Ja, okay. Så den røg jo bare offentligt. Det første, det var det der med mark og græsmarker og sten og alt det der. Og det var jo, det røg op offentligt, og så kom der en masse likes ind på, og inden der var gået en halv time, så havde jeg 5.000 venner. Wow, okay. Så var der faktisk en, der hed Emil, der skrev til mig på Facebook, hvad tror du ikke, du skal lave en fanside? Jeg anede ikke noget om alt det her. Så tænkte jeg, jo, selvfølgelig skal jeg da have en fanside. så gik der 10 minutter, så havde han lavet en fanside til mig og hjulpet mig med det, og så måtte jeg jo henvise til den side. Ja. Og den steg jo også bare ret hurtigt. Ja, jeg skal lige beklage den relativt dårlige lydkvalitet. Der er relativt dårlig forbindelse der, hvor Ronny han bliver interviewet. Men Frederik, hans historie er lidt en anden end din, synes jeg. Han gjorde det mere ved en tilfældighed. Du gjorde det jo sådan helt bevidst, begyndte at blogge. Han smed ved en tilfældighed sin video op på Facebook, og så synes folk godt om det osv. Ja, det kan du selvfølgelig have ret i, at måden vi startede på var selvfølgelig forskellig. Men tror du ikke, det er det samme motiv, der ligger bag? Med at man vil realisere sig selv og gøre det, man godt kan lide. Han har jo måtte interessere sig for det, han har lavet. Ja, jeg tror måske, det blev sådan for ham. Altså, at så han, at folk synes godt om det, han lavede. Og der var rigtig mange folk, der synes godt om det, han lavede. Og så blev han ved med at lægge det op, ikke? Men han har nok søgt en bekræftelse. Han har måske bare ikke taget springet til at gå ud og søge den offentligt. Eller hvad skal man sige det? Ja, det er rigtigt. Men altså, jeg tror heller ikke, han ville være blevet ved med at lægge videoen op, hvis der ikke var nogen, der synes, det var sjovt. Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Selvfølgelig ikke. Men så kan man også komme lidt ind på de negative aspekter ved det, at hele tiden skulle bekræftes. Og bekræftelse, altså, det er jo hele det, sociale medier bygger op om. Altså, likes og hvad det ellers sidder på de forskellige platforme, ikke? Det er jo bekræftelse. Ja, præcis. Og der kan der ikke være noget negativt ved det. Jo, det synes jeg også, også godt, man kan sige, der er. Men skal vi ikke høre, hvad han har at sige om både de gode og de dårlige ting ved at blogge? Du bliver så ved med at lægge dine jokes på Facebook og så videre. Men hvad er det, ja, der er det fede ved ligesom at lave de videoer og blogge i det hele taget? Jamen altså, det fede er jo et andet sted, at de får et grin ud af det, og synes, det er fedt, det man gør. Mange af dem her, der har skrevet til mig på min indbakken, det er, jamen, altså, at de synes, det er så fedt, det jeg gør. Kommentaren, der kommer, de får et smil. De griner af det. De kan godt lide det. Så mange skriver også, at det redder lige deres dag, eller de har lige haft en kedelig dag, men så fik de altså lige lov at grine lidt. Så det synes jeg er fedt. Ja, men altså, nu er det jo ikke en dans på roser at have sådan en fanside med så mange likes og så videre, fordi der er jo også mange negative kommentarer, hvis man nu kigger på de kommentarer på videoerne der. Bliver man ikke træt af det på en eller anden måde? Nej, altså, der skal sgu være bare lige. Personligt, der har jeg det sådan, hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så kommenterer jeg ikke på det. Men der sidder jo selvfølgelig nogen, som skal ind og skrive noget negativt og noget positivt. Der er ikke noget negativt omkring mig, og der er heller ikke noget negativt omkring det, jeg lægger op. Men hvis der er nogen, der har lyst til at gå ind og skrive noget negativt omkring det, jamen altså, værsgo, det er en lille procentdel. Så altså, hvis de ikke har noget konstruktivt at sige omkring det, jamen så nogle af dem, de bliver simpelthen slettet, fordi jeg gider ikke se på det. Hvis der er nogen, der synes, at hvis der er nogen, der kan komme med noget konstruktivt om, at det, jeg laver, det er dårligt, fordi sådan og sådan, det er fair nok, det bliver stående der. Men hvis der er nogen, der bare skriver, Ronny, du er en bøse, så er det altså væk. Altså, det har ikke noget med sagen at gøre. Ja, Ronny, han snakker lidt om det her med, at han får de der negative tilkendegivelser omkring det, han laver, med at folk siger, at giver ham noget konstruktiv kritik eller ikke konstruktiv kritik.
på, at det han laver, det er simpelthen det er noget møg. Ja, det oplevede du jo ikke rigtig dengang, du lavede en blog. Altså, her der er direkte nogen, der siger, eller der kalder ham alt muligt, ikke? Ja. Uden nogen form for konstruktiv kritik. Nej, det er rigtigt. Jeg oplevede ikke det samme, det negative aspekt, at det der med, at man skal have bekræftelsen. Og det er jeg selvfølgelig glad for, men altså, jo. Men det er rigtigt, der vil jo altid være nogle idioter, der synes, at det, man laver, det... Ja, det ved der, især når vi kommer op i det lag, hvor man har 100, over 100.000 likes, ikke, så vil der jo altid være præcis. Nogle sure æbler, eller hvad, hvad man kalder det. Men altså, man må tage det sure med det søde. Han får rigtig mange positive tilkendegivelser om det, han laver. Ja, men for at vende lidt tilbage til det positive der, så synes jeg stadig, hans grund for at gøre det, den er lidt anderledes end din, fordi du snakker meget om, at det er selvrealisering. Men for Ronny, der er det mere, at folk har noget at grine af. Altså, han gør det for deres skyld, siger han. Han vil gerne gøre folk glade. Ja, han vender lidt om, kan man sige. Jo, altså, jeg tror bare stadig, der ligger noget. Der ligger et motiv bagved, som gør, at han gerne vil realisere sig selv. Fordi han siger jo, at han hele tiden har gjort det her. Ja. Og det er først nu, her i de senere år, at han begynder at komme ud offentligt med det, eller hvad skal man sige. Så jeg tror stadig, der ligger et personligt motiv bagved. Men det er selvfølgelig godt, og at han gør det for at gøre folk glade, og det kan jeg også godt se. Ja, men det er vel også et eller andet motiv, ikke? At han gør det for at gøre andre folk glade, og han bliver glad af, at andre folk bliver glade. Ja. Sådan kan man også vinde den. Men det næste, jeg spurgte mig om, det var lidt, hvilken indflydelse det har haft på hans liv, at hans blog har haft så stor succes. Og så også om han er begyndt at sælge lidt ud, fordi at der sker det med blogger, der får stor succes, at så får de sponsoreret alle mulige ting og sager. Det kan være make-up, det kan være alt muligt. Og Ronny, han har fået sponsoreret en scooter af et firma, som jeg ikke lige kan huske navnet på, men lad os høre, hvad han har at sige til det. Hvilken indflydelse har det haft på dit liv, at din blog eller din Facebook-side har haft så stor succes, som den har? Jamen, altså mit liv, det har jo, altså lige pludselig er jeg jo begyndt at få travlt, ikke? Altså det har haft en indflydelse, at man skal arbejde lidt hurtigere. Jeg passer jo stadig mit arbejde, selvom jeg har den her blog. Jeg passer stadig min solcenter og min påbud i Ishøj, så det har jo bare gjort, at jeg tager bare til flere arrangementer nu, og tager ud og spiller om aftenen og natten, og tager til med det her støt bryster med kræften bekæmpelse, og også nogle ting, tager jeg drønner ud og spiller til. Jeg har jo bare fået mere travlt, men altså rent personligt har det ikke ændret mig. Okay. Nu er det jo ikke længere bare sådan en fanside, du har. Nu har folk også haft mulighed for at vinde en scooter, blandt andet. Ja. Er du sådan begyndt at sælge lidt ud, eller hvad sker der? Sælge lidt ud? Jamen altså, når man når op på så mange likes, så kommer der også nogle sponsorer i ryggen. Og man kan lige så godt bruge de her sponsorer. Jeg vil hellere bruge de her sponsorer på at få lavet noget fedt til de fans, jeg nu har, i stedet for at lave noget andet, som jeg selv får noget ud af. Så i det her tilfælde, der det, jeg får noget ud af, det overrækker jeg videre til mine fans. Og det synes jeg er en fed ting. Ja, Ronny, han fortæller altså, at selvom han har fået så mange likes på sin Facebook-side osv., så har det ikke rigtig ændret ham som menneske. Han har godt nok fået mere travlt, men som rent menneskeligt er han ikke blevet forandret. Men skal vi ikke snakke lidt mere om de sponsorater der? Det synes jeg er interessant at tage op. Fordi tror du ikke, man mister sig selv lidt, eller sin blogs værdi, hvis man nu lader for mange sponsorer sælge deres produkter gennem en? Jo, måske. Det kan godt være, at man sælger lidt ud ved at lade sig sponsorere nogle virksomheder. Men omvendt så tror jeg også, det kan give noget positiv værdi for ens brand. At man ligesom benytter sig af det værktøj, der hedder sponsorering. Det er jo det markedsføringsmæssigt værktøj. Og det kan jo være med til at skabe opmærksomhed omkring dig som person og dit personlige brand. Så jeg tror, man skal prøve at finde balancegangen med, hvornår er nok. Jeg synes da bare, man må miste lidt troværdighed på sin blog på en eller anden måde. Fordi at det er jo ikke nogle produkter, du selv har købt, som du så giver til dine fans. Det er jo noget, store firmaer sponsorerer til dig for ligesom at promovere dem selv. Det er jo ikke noget, du sådan set kan stå inde for, synes jeg. Nej, det er jo ikke nok. Altså han udlover nok ikke nogle produkter, han ikke selv kan stå inden for. Ej, okay, en scooter, det ja, kan men altså, men altså Facebook, der er jo en overflod af konkurrence på Facebook i øjeblikket, jo. Mm. Så på den måde, så tror jeg måske, det kan gå ud over hans troværdighed. Det skal jeg ikke kunne svare på. Ja, men der er masser af bloggere, som sagt udlader de her produkter i forskellige konkurrencer. Og der er jo faktisk et værktøj, som hedder Cloud. Det ved jeg ikke, om I kender noget. Det hedder Cloud, Cloud. Og det, kort sagt, så
måler det din værdi på sociale medier. Så hvis du har for mange, eller hvis du har mange followers på Twitter og Instagram, og du får mange likes på Facebook, så har du stor værdi i cloud. Og det betyder så, at firmaer, de kan gå ind og sponsorere dig, fordi at du har meget indflydelse på de followers og så videre. Det bliver lidt teknisk der, det ved jeg godt. Men det betyder så, at du har stor indflydelse, og så vil de så sponsorere produkter til dig, som du så udlodder til dine fans. Det kunne det kan være alt fra fra visitkort, undskyld, til at prøve at køre den nye Chevrolet elbil, så jeg. Mm. Men tror du vi ser meget af det i fremtiden, at almindelige mennesker, så at sige, bliver sponsoreret af forskellige firmaer, blot fordi de har meget indflydelse blandt deres venner og så videre? Jeg tror, vi vil se mere af det, helt klart. Men jeg tror ikke, vi vil se sådan, at alle mennesker bliver sponsoreret af en eller anden virksomhed. Der vil altid være nogen i civilsamfundet, der rager lidt op. Der vil altid være nogen, man ser op til i klassen, eller ja, bare på gaden, kan man sige. Ham der, han har god stil, for eksempel. Mm. Ikke? Så jeg tror, at vi vil se private personer blive sponsoreret af virksomheder i fremtiden. Det tror jeg, vi vil se mere af. Men fænomenet er ikke helt kommet til Danmark endnu. Det er kun en beta-udgave indtil videre. Men jeg synes, det bliver interessant at følge i fremtiden i hvert fald. Det bliver meget interessant at følge, ja. Ja, men skal vi prøve at nærme os en konklusion, Frederik? Ja, det synes jeg. Det er blevet super nemt at starte en blog op i vores dage. Altså, vi har Facebook, vi har YouTube, vi har alle mulige platforme, SoundCloud, til at kunne realisere sig selv. Ja, og man kan sige, bare det at have en Facebook-profil, det er en eller anden form for blog. Det er en form for personlig blog. Man skaber et brand omkring ens egen person. En identitet, ja. Mm-hmm. Ja. Man skaber sig en identitet. Så jeg vil sige, benyt dig af de muligheder, hvis du har lyst til det. Ja, men skal vi ikke hoppe videre til næste emne, og så lade Ronny Garner få det sidste ord omkring hans fremtid? Jo, det synes jeg. Hvordan ser fremtiden så ud for Ronny Garner? Hvad er det næste? Det ser skide godt ud. Så er vi nået til det sekundære emne, som jeg har valgt, og i dag der har jeg valgt at fokusere på tilskuertal i Superligaen, eller dansk fodbold generelt. Mm-hmm. Og Frederik, du er lidt på udvand her, fordi du ser ikke rigtig fodbold. Det må man sige, ja. Jeg ser sjældent fodbold. Mm. Ser du andre former for sport? Ja, jeg ser lidt håndbold, og jeg følger lidt med i NBA, den amerikanske basketballliga, og hvad jeg nu sådan kan finde rundt omkring. Men ellers så ser jeg relativt sjældent sport. Du har aldrig ind og set en fodboldkamp, for eksempel? Nej, jeg tror, jeg har set én fodboldkamp live i hele mit liv. Okay, men du er ikke alene om ikke at gide at tage ind og se fodbold, fordi at tilskuertallene i Superligaen, også til landskampene, de er relativt lave, hvis du sammenligner os med nabolandene som Tyskland og England for eksempel, som er fuld hus hver gang de spiller. Mm-hmm. Hvad skulle der ligesom til for, at du ville tage ind og se en fodboldkamp? Puha, det er billetprisen måske. Ja, de er rigtig høje. Det er den primære parameter, når det gælder fodboldkampe. Ja, fordi det kommer hurtigt til at koste 400 kroner. Og tjener sig en fodboldkamp, fordi billetten, jeg tror til Danmark Italien, der koster den over 400 kroner i hvert fald. Ja, det er mange penge. Ja, fordi så skal du også frem og tilbage, ikke? Og så skal du have noget mad og så videre. Stadionpølsen. Ja, den obligatoriske stadionpølse. Det er virkelig undervurderet gastronomisk objekt. Altså, billetprisen skulle ned, men vil du så give dig til at se en fodboldkamp, tror du? Det kunne godt være, altså 400 kroner, er det ikke i det leje, vi ligger omkring til landskampe? Jo, i hvert fald til de store landskampe. Ja, til de store landskampe. Det er jo mange penge for en studerende som mig. Mm. Altså, det er jo 10% af en indkomst, ikke? Af en månedsløn, eller en SU, eller hvordan man nu skaffer sig nogle kontanter. Mm. Så det er mange penge, men det handler om, at billetprisen skal svare til en oplevelse, du får. Og det gør den så åbenbart ikke, eftersom tilskuertallene er så lave, som de er. Nej, det er rigtigt, men man kan så også sige, at tilskuertallene er for det første efter, hvordan holdet spiller. Altså, landsholdet er ikke særlig godt de her år, og så gider folk ikke at se det som regel. Godt nok mod Italien var der fuldt hus, men generelt så gider folk ikke rigtig at se det. Nej. Men hvis man nu skulle sammenligne med noget mere kulturelt, for eksempel som at gå i biografen eller gå på museum eller sådan noget, tror du, man kunne det? Ligesom brande det som noget kulturelt? Altså opleve ikke bare fodboldkampen, men stemningen på stadion. Vil det hjælpe? Det tror jeg bare er svært, fordi fodbold er jo... Altså selvfølgelig er det et andet publikum. Altså, fodbold er jo meget bredt selvfølgelig. Både Kronprinsen ser det, og Leif fra Brøndby Vester, han ser også fodbold, ikke? Mm. Men altså... Der er så mange ting forbundet med fodbold,
som der ikke er forbundet med museer, for eksempel. Ikke? Man forventer jo ikke, at der kommer en flok brølende hooligans rundt inde på Statens Museum for Kunst. Eller? Nej, det er rigtigt, men jeg tænker mere på at opleve stemningen. Altså, det må da også være interessant for folk, der godt nok ikke ser fodbold, men at opleve, hvordan danskerne bakker deres hold op til altså, en vigtig kamp som mod Italien, for eksempel. Stemningen på et stadion er fantastisk. Jeg har været på stadion en gang i mit liv, tror jeg. Hvad var det for en stadion? Det var Brøndby Stadion. Mm. For det er mange år til siden efterhånden. Men det var en fantastisk stemning, der var, ikke? At se, hvordan folk bakker deres hold op. Ja. Og det er måske også det, jeg mangler. Altså, jeg holder jo ikke med noget klubhold, for eksempel. Nej, du mangler ligesom det der tilhørsforhold, kan man sige. Mm. Der har du Chelsea i hvert fald, ikke? Og jo, det har jeg. Ikke, om du holder med noget dansk hold. Ikke som sådan. Jeg har holdt lidt med Nordsjælland engang, men det, jeg synes, det er for kedeligt at se dansk fodbold. Men det er lidt en anden snak. Men hvis du sammenligner stemningen med England, for eksempel, så er den jo lidt tam i Danmark. Det kan man godt sige, uden at genere nogen, synes jeg. Godt nok på Brøndby Stadion er der god stemning som regel, men hvis du tager til England og ser en fodboldkamp mellem Chelsea og Arsenal, for eksempel, så er det jo uden sammenligning. Det kunne jeg forestille mig. Mm. Det kunne jeg forestille mig. Og det synes jeg er en kæmpe oplevelse, og det vil jeg gerne betale et par tusind kroner for, som det jo koster, at tage flyet over og så se kampen og bo på hotel osv. Mm. Så du vil ligesom gerne betale det ekstra for at få en bedre oplevelse i England? Ja, det vil jeg faktisk godt. Sådan kan man stille det op. Ja, men hvis nu stemningen var tilsvarende i Danmark, så vil jeg da også tage ind og se fodbold noget mere. Ja, altså, nu for, hvis man kan drømme parallelt til USA. Vi var jo på studietur i USA. Det er rigtigt, ja. Og hvor det lokale college-fodboldhold, Iowa Hawkeyes, de spillede en kamp mod et andet... Altså ja, et andet, var det fra Michigan eller andet? Ja, ja, et andet uprofessionelt hold. Der var 80.000 mennesker ind og se den kamp. Ja, til en college-kamp. Mm-hmm. Og det synes jeg er jo helt fantastisk, at man kan få 80.000 mennesker til at se en kamp. Men det er jo... Det er jo noget helt andet i USA, fordi at nu boede vi også hjemme hos nogle host families, nogle værtsfamilier i weekenden der. Og der oplevede vi ligesom, at det var ligesom en familietradition og begivenhed at tage ind og se en fodboldkamp. Mm-hmm. Og det synes jeg godt, man kunne lære noget af i Danmark, fordi at det bidrager til stemning, og man får fyldt stadion på den måde, mm-hmm. og man får en oplevelse ud af det. Ja, jo, det kan jeg godt følge dig i. Mm-hmm. Det kan jeg. Men altså, spørgsmålet er bare, hvordan man får skabt den stemning omkring det. Ja, men... Hvis vi vidste det, så lavede vi nok nogle penge på det, ikke? Ja, ja, man kan sige, i USA, der har de jo det der tilhørsforhold med, at det er byens hold, man støtter, kan man sige. Det er der jo på en måde i Danmark. Der er jo... Ja, det er der jo i virkeligheden, men... Alle større byer har lidt fodboldhold. Ja, men jeg ved ikke, hvad der går galt, faktisk. Alle mindre byer i og for sig også, men altså... Jo, okay. Langebæk-alliancen, det er lokalhold, det tager jeg ikke lige ned og støtter hver lørdag, men... Men jeg ved ikke, hvordan man får skabt det tilhørsforhold i virkeligheden. Men jeg synes, det er interessant at tænke over. Ja, det synes jeg helt sikkert også. Nå, men altså... Ja, fuck, nu at vende tilbage til det med billetpriser, ikke? Mm. Du kan vel... Altså, du lægger meget vægt på stemningen. Ja. Men er det ikke noget til at hænge økonomisk sammen? Man kan ikke bare dumpe billetpriserne. Ja, det mener DBU også, at de er så firkantede. De sagde i Metro Express her tidligere på ugen, at... De fokuserer mere på økonomien end på stemningen. Og det synes jeg også er så ærgerligt, fordi det er jo altså hele Danmarks hold, vi skal ind og støtte. Mm. Det handler vel om at få skabt noget god stemning og give folk en oplevelse. Det er vel det, landsholdet er til for. For at give folk en oplevelse osv. Jo, det er det vel. Men altså, det er jo stadig nødt til at hænge økonomisk sammen. Ja, det er rigtigt. Prisen, de skal jo kunne tjene de omkostninger ind, som de har. Det koster noget for dem at lege parken af Parken Sport Entertainment, hedder virksomheden vist. Ja, det kan ja. Så de kan jo ikke bare sige, nu, altså nu dumper vi prisen til en 20'er for at se en landskamp, fordi så vil folk ikke komme ind og se det. Nej, men for eksempel til en kamp mod Malta, så vil jeg sige, jeg tror, der vil være langt større sandsynlighed for, at du fik fyldt parken og de 30.000 sæder, der cirka er, med en billetpris på 50 kroner, end på, ja, det ved jeg faktisk ikke, hvad den koster der, et par 100 kroner. Mm. Men altså, skal vi prøve at nærme os en konklusion? Ja. Altså man kunne måske godt. Det kan vi godt. Man kunne måske godt lave forsøg med at sænke billetprisen altså. Ja, det er der også flere klubber der har gjort. Brøndby har før lukket folk gratis ind, hvis de kom i gul, tror jeg nok. Ja. I en gul trøje. Det synes jeg kan godt lide sådan nogle tiltag, og det så synes jeg. De ville ikke mange penge den dag. Nej, men de fik skabt noget god stemning, og så fik de forhåbentlig solgt nogle stadionpølser og så videre. Det skal man også tage med jo. Ja, der er jo langt mere end stadionpølse. Ja, den er virkelig virkelig undervurderet, synes jeg. Nå.
Men altså, det er nødt til at hænge økonomisk sammen. Det mener jeg i hvert fald. Du stiller dig måske mere uenig og siger, jamen så kan det godt være... Jeg synes, man skulle fokusere mere på stemning og oplevelsen i det hele taget. Og det tror jeg også vil gavne i sidste ende, fordi så vil flere folk tage ind og se fodbold. Det tror jeg på i hvert fald. Hvis vi spillede bedre til dansk landshold, så ville der komme flere ind og se det. Ja, så det er faktisk Morten Olsen, landsholdet skal spille noget bedre. Ja. Det... Så enkelt kan det siges. Og skal vi lade det være det sidste ord inden for det her emne? Ja, og så hopper vi til dit emne, Frederik. Det gør vi. Ja, så er det min tur til at præsentere et emne. Det er det. Jeg har valgt, at vi skal snakke om Lars Løkke og hans rejseudgifter. Det har du hørt om. Ja, sådan helt basically. Ja, det har fyldt rigtig meget i medierne de seneste dage. Det må man sige. Men når du rejser med fly, hvilken klasse flyver du så på? Jamen, jeg rejser på det, der hedder... Typisk rejse på det, der hedder economy eller monkey class, som det også bliver kaldt. Altså der, hvor man ikke har noget benplads, og man kun får sådan en ultratynd tæppe at sove med og sådan noget. Ja, men jeg betragter en flyrejse som altså noget, der bringer en fra et sted til et andet. Jeg går ikke så meget op i, at det skal være super luksuriøst og sådan noget. Nej, du har aldrig overvejet at købe dig til en lidt bedre plads og foran og på business? Nej, rent prismæssigt kan jeg ikke se nogen mening i det. Jeg synes, det er alt for dyrt at skulle betale flere tusind kroner for ekstra for at få så lidt. Ja, men det forholder sig således, at Lars Løkke Rasmussen, han har rejst på det, der hedder first class, det vil sige klassen over business class. Det er rigtig lækre, der. Det er rigtig lækre, der, ja. Hvor champagnen er god. Og ja, og hvor du får din egen sovekabine nærmest. Og stewardesserne, de er så flinke, så det ville gøre ondt, hvis de var flinkere. Ja, de kan ikke smile mere, simpelthen. Nej. Men sagen er altså den, at det koster på den gode side af 50.000, op mod nogle 50.000 per rejse, ja. Ifølge de tal jeg har fra Politikken, så det er ikke småpenge, han rejser for, og det er delvis finansieret af de danske skatteydere. Det forholder sig således, nu har jeg brugt den vending tre gange, men lad det nu være det. Det forholder sig således, at de danske skatteydere betaler rigtig mange penge i bistand til en pulje, som så bliver delt ud på forskellige organisationer. Og Lars Løkke Rasmussen, han er formand for det, der hedder GGGI. Det er svært at sige. Ja. GGGI. Det er, man skal lige holde tungen lige i munden. 3GI kan vi kalde den. Ja, det er nok nemmere. Ja, men det er altså en organisation, der sådan tænketankagtigt er med til at udvikle grøn vækst og sådan noget i den stil. Okay. Han er formand for det, og vi har betalt cirka 33 millioner om året til den i et senere år. Okay. Og vi er en af de største bidragydere. Så det er altså delvis danske skatteborgere, der har betalt hans rejser. Og det er altså ikke småpenge, han rejser for, som sagt. Hvis jeg lige prøver at vende blikket mod tallene her, så har han altså rejseudgifter for 1.029.000 kroner på en periode på lidt over et år. Det er godt nok mange penge. Det er flere penge, end jeg har rejst for hele mit liv, kan jeg vist roligt sige. Ja, gange mange. Ja, gange meget. Der er altså nogle forskellige poster i det regnskab, hvor klart den største, det er 770.000 kroner på flyrejser. Det er flyrejser bare. Cirka 5 flyrejser, mener jeg, det er. Så kan man jo selv dividere op, hvor meget det bliver per rejse, ikke? Alt det er for meget penge. I hvert fald, ja. Og resten, det er så fordelt på noget transport på landjord. Det kunne være taxa og sådan noget. Ja. Det er 23.000 kroner. Og så er der også så er der selvfølgelig på hoteller og sådan noget, der har han også boet nogle rimelig dyre suiter. Men ellers er der også en, der hedder lommepenge. Hvor meget er der i den post? Der er 16.000 kroner. Okay, har han været i Amsterdam? Godt, at han lige skulle have lidt lækkert på skatteydernes regning. Jeg ved ikke, hvor de penge er gået til. Noget fredagsslik, eller det ved jeg ikke. Men det er mange penge i hvert fald. Så for ligesom at samle enderne. Få ned på jorden? Ja, få ned på jorden. Så har han brugt rigtig mange penge. Mere end den gennemsnitlige dansker bruger på rejse gennem hele sit liv, tror jeg godt, jeg kan sige. Ja, det er jo helt vildt. Men hvis vi nu skal prøve at diskutere det, synes du det er i orden, at han er på mission for det danske folkestyre, kan man sige? Ja, han er vel på mission for GGGGI, som bliver støttet af staten. Ja, okay. Ja, han repræsenterer Danmark, ikke? Så derfor betaler vi hans rejseudgifter. Men er det rimeligt, at han bruger så mange penge på at rejse? Jamen, jeg forstår slet ikke behovet for at skulle rejse på så dyr en klasse, eller first class, som det er. Jeg synes sagtens, han kunne rejse på economy måske, nu når han er på mission for Danmark i virkeligheden. Men hvorfor ikke være lidt folkelig og
nøjes med economy. Champagne smager så godt, jo. Ja, men den må han da lige undvære et kort stykke tid. Den kan han vel bruge sin lommepenge på, hvis det endelig er. Ja, som sagt, så er det rigtig dyrt at rejse på first class. Men jeg kan heller ikke forstå... Altså, du kan jo også vælge mellemtrinnet, som hedder business class. Ja. Som jeg også snakkede om før. Ja. Det koster trods alt kun 3 gange prisen af en almindelig sæde på economy class. Mm. Så hvorfor kunne han ikke vælge den? Og problemet er jo, at han har markedsført sig som lille Lars fra Græsted. Altså sådan en folkelig stat. Han har markedsført sig som en folkelig person. Så derfor er det lidt kontroversielt, at han bruger så mange penge på at rejse. Og blandt andet, at Venstre har også været ude og proklamere, at de vil sætte bistanden ned. Og det er derfor, at det går ikke rigtig hånd i hånd, at han så bruger så mange penge for danske bistandskroner. Vel? Jeg synes også bare, at det er kontroversielt, når det ikke er direkte, altså han er ikke på opgave for, altså direkte for staten. Altså jeg kan forstå, hvis det var en minister eller et eller andet, der måske rejste på first class, og det kan så ikke helt alligevel. Det er så en anden sjov ting, fordi Christian Friis Bach, han er vores udviklingsminister. Mm. Han har været med på nogle af de rejser der til Sydkorea og sådan noget, hvor tænketanken eller hvor organisationen har hovedkontor. Og han har altså kun rejst for 1/3 af det, Lars Løkke har rejst for. Ja, det synes jeg, det synes jeg er måden at gøre det på, så... Mm. Jeg synes, det er forkert, at han bruger så mange penge på det. Og jeg synes, det er helt vanvittigt, at vi på en eller anden måde betaler til det. Men omvendt, så kan vi heller ikke rigtig bestemme GGGGI's dispositioner osv. Mm-hmm. Men når det så er sagt, så synes jeg da, selvfølgelig skal han ikke sidde på economy class. Det mener jeg ikke, han skal. Han er en tidligere statsminister. Han har et vist format. Og vi skal ikke byde vores statsledere at sidde dernede. Og lange ben har han vel heller ikke. Nej, det er ikke lige frem 1,5 meter stænger, der er under ham. Men jeg har fundet et citat af Susanne Bjerrehus. Det er meget langt. Du kan måske bare rids... Ja, jeg kan prøve at rids det om. Hun nævner altså det der med, at Lars Løkke har markedsført sig som en lille Lars fra Græsted, og det er derfor, det er et problem for ham. Men hun mener, at vi skal passe på ikke at gå i for små sko, når vi kritiserer det. Fordi alle statsledere i Fjernøsten og lignende personligheder, de rejser også på første klasse, når de rejser interkontinentalt, ikke? Fra Asien til Europa, for eksempel. Nå ja. Så på den måde, så er det kun fordi, mener hun, at vi har den mentalitet, vi har i Danmark med, at man skal ikke tro, man er noget, og så videre. Janteloven, ikke? Ja, men jeg synes, det kan godt være, at de statslederne nede i Østen, og så videre, de rejser på first class, men det gør det ikke, det retfærdiggør det ikke, hans rejseforbrug, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er alt for højt i forhold til... Nu ved jeg ikke, hvor meget han har fået udrettet på de rejser, men... Nej, det skal vel være usagt. Ja, jeg ved ikke, om det er bare lidt hyggesnak dernede og så. Men jeg synes stadig, det er alt for mange penge. Jeg synes, de penge kunne være brugt på, det ved jeg ikke, noget forskning, noget, et eller andet, noget lobbyisme, det ved jeg ikke. Men jeg synes bare, det er for mange penge stadigvæk. Mm. Ja, men skal vi prøve ligesom at nærme os en konklusion? Ja, det kan vi godt. Altså, vi er egentlig så langt, at det er for mange penge at bruge. Ja, så langt er vi enige. Mm. Men nu mener så, at han skal... Jeg mener gerne godt, at han kan tillade sig at bruge nogle penge, og han ikke skal... Man sidder og æder med dårligt nede på economy class. Det gør man helt sikkert. Nu har jeg ekstremt lange ben, men altså, jeg tror, det er de færreste, som synes rigtig godt om det. Ja, jeg tror heller ikke, der er nogen, der direkte synes rigtig godt om at sidde... Hvem har ikke på et tidspunkt prøvet at sidde med hovedpine og skrigende unger foran, og så tænkt, bare jeg nu sad op på business? Ja, det er rigtigt. Men altså, hvorfor kan han så ikke rejse på business class? Og som sagt, han har markedsført sig som lille Lars fra Græsted. Så må han køre det image videre og så sige, jamen så rejser jeg på business class, i stedet for at køre på den helt dyre på first class. Ja, jeg synes bare, det er utroligt selvisk på en eller anden måde at skulle flyve på first class hver eneste gang, han flyver. Mm-hmm. Jeg vil mene, at han sagtens kunne nøjes med business class, hvis det endelig var. Mm-hmm. Men jeg synes stadig ikke, at det er i orden, at han som statsleder bruger så mange penge. Nej. Nu, der sker det, at han fremlægger alle sine rejsebilag på søndag, så vidt jeg husker. Det er rigtigt, ja. Så får man ligesom hovedet og hale i tingene, ikke? Der er mange, der har krævet, at han redegjorde for, hvad han har ligget og lavet på de rejser der, og sådan noget, hvad han har brugt penge på. Så det har været meget på styr om, men vi glæder os til, eller glæder og glæder, men vi ser frem til at høre nærmere om, hvad det er, han har brugt alle de penge på, om det er sjove ting at sige, eller om det virkelig er noget, som har gavnet Danmark, og som har gavnet verden. Det tvivler jeg lidt på. Det var godt nok en lidt lang konklusion, men... Vi får se. Ja. Og skal vi lade det være det sidste år, inden vi drager til den endelige konklusion? Ja, det synes jeg.
Ja, Frederik, vi kommer vidt omkring i dag. Det er vi. Vi har snakket blogging, og i den forbindelse havde jeg interviewet Ronny Garner. Mm, spændende at høre, hvad han havde at sige. Det var det. Tak, Ronny. Du er en god mand, fordi du gad tage tid til os. Ja, det var fedt. Og så har vi snakket tilskuertal og fankultur i Danmark. Mm, der kom vi også godt omkring det emne. Ja. Og så sluttede vi af med at snakke med Lars Løkkes rejseudgifter, om det nu var i orden. Alle hans ugerninger. Ja, for GGGI. Som man kan kalde det, ja. Ja, det skal vi være op til den enkelte. Ja, det synes vi. Men tilbage er kun at sige, at vi håber, I lytter med næste gang. Og tak for alle jeres input i forbindelse med sidste episode. Og vi håber, I kommer med lige så mange input. Kom gerne med mere, ja, med flere input. Ja, bare prik det til os, et eller andet. Mm-hmm. Sig jeres mening, bare ja. Konstruktiv. Ja, ikke Ronny Garner haters. Nej. Men. Så skal vi lade det være det sidste ord, og ja. Så sige, vi høres ved. Det gør vi simpelthen. Vi høres ved.